Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en Food Champion Rewards video. Kan I se humøret? Kan I se smilet? Det kan hurtigt forsvinde. Det kan meget hurtigt forsvinde. Men det er langt med længe tid. Jeg ved ikke, om jeg kan vise. For det ugens hold, det er jo bare inform, så det der. Det er vi lige glade. Nej, perfekt! Prøv lige at se, hvor det er fuldstændig sindssygt. Hvis jeg... jeg gider ikke tænke på det. Jeg skal have ham, på et eller andet tidspunkt, jeg kommer til at prøve ham, men... Kan man se priserne? Okay, vi har Team of the Season, og jeg har ikke kommenteret på Team of the Season. Jeg er ligeglad med Team of the Week, der er Neymar, der er Ronas, der er Robben, der er Coutinho, that's it. Her, der prøv at se alle dem der, prøv at se alle dem her. Luri, sindssygt kort. Alderweireld mangler altså lidt pace, ellers er det bare vanvittigt godt kort. Havde han bare lige 5 mere pace og måske bedre work rates. Men så pacen, den har David Luiz, så du kan bruge ham. Han er så knap så gode work rates, men fuldstændig sindssygt kort. Kevin De Bruyne. Og han mangler bare en 5-stjerners svaghed, og så er han complete. Og hvem har også en 5-stjerners svaghed? Det har Christian Eriksen. Han kan jo gøre, hvad går han for? Hvad går sådan en som Christian for? Lille Christian. Han er over 1. Eller hvad er det? Ej, der er nok, der er ikke nogen, der gider at købe ham for 1 mil. Det er den nægter, jeg tror på. Det er et godt kort. Der er ikke nogen, der vil give 1 million for det. Hell no. Okay. Men alligevel, hvis vi kigger på det kort. Det har 5 stjerner svaghed, 4 stjerner skills, gode work rates. Er 98 aflevering. Med begge ben og 97 dribling. Med begge ben og 93 skud og pace. Og selv fysikken er der. Jesus Christ, et kort. Og hvad har vi? Alexis. Jeg har faktisk ikke rigtig kigget på kortet. Det er godt. Der er nok nogen, der vil mene, de vil prøve nogle andre kort, men jeg vil bare have det her kort. Altså virkelig, jeg vil bare have det her kort der. Zlatan, ham vil jeg egentlig også godt have. Hvad går sådan en som ham for? Fordi nu har han jo endelig den pace, som folk der snakker om. 2,5. Er folk ikke engang villige til at byde? Er han under 2 mil? Jesus, wow, hvor er det sindssygt. Fantastisk højreback kort. Ikke den bedste svage fod, men det er lige meget Antonio Valencia. Han er plus 80 i alt. Og han har 92 hurtighed og 92 fysik. Det er de to vigtigste stats for en back. Og så kan han også bare alt andet. Alt andet. Michael Keane. Han kan være bedre end Chris Smalling med de stats der. Ander Herrera. Jo. United fans nyder den nok mere end jeg gør, fordi... Det er nok ikke et kort, jeg kommer til at bruge. Men det vil han er egentlig pace for at være klub 80 med 4-4 i svag fod at finde der. Så det der, det er et godt kort. Jeg ved ikke helt, hvad han laver her. Hvorfor han er valgt frem for Gylfi. Eller hans holdkammerat Coutinho. Men det er lige meget. Det er et sindssygt godt kort på Cam. Og jeg tror sådan en som Lallana, han bliver måske 100 eller 1000. Er det? Au, okay. Så der. 250. Ja, prøv at se, 300.000, den er ikke nogen, der køber. Så 250 nu, 150 om et par dage, måske. Costa, ved jeg, den er lidt... Jeg kan godt forstå, hvorfor han er her. Men jeg synes bare, der er for mange angriber. Der er Zlatan, der er Alexis, der er Lukaku, der er Kane. Og så er der Costa, man tænker bare lidt, hvor mange angriber skal man lige bruge? Især når Coutinho, han har gjort det så godt. Og Gylfi. Gylfi, han er så godt nok den der SBC, man skal spille for næste uge. Men... Ja, det er så ikke en SPC. Det er en daily knockout ting. Det er lige meget Costa, det kommer jeg aldrig til at bruge det kort der. Jeg tror, han er for klumpet til mig. Videre, og det her, det var bare bænken. Det bliver bedre, vi har De Gea. Jeg vil have ham på en eller anden mærkelig måde. Om jeg skal linke ham til Smalling, eller hvem jeg skal linke ham til, det er lige meget. De kort, det må være sindssygt. Og så, det kort, vi alle sammen har frygtet i flere år, det er her. Okay, det er her. I kan ikke løbe fra det, bogstaveligt talt. Ingame, I kan ikke løbe fra det. I kan ikke skubbe det væk. I kan gøre noget. I kan bare se, han ligger på siden af jer. I kan have Mertens på det tidspunkt, når han får en Team of the Season. Ronaldo, Messi, ved siden af ham her. Skubbet ud af banen. Ingen chance. Væk. Ses. Kyle Walker, gå. Du dropte den lidt, okay? Fordi han har lidt været her en uge, så hype omkring ham, den er sådan lidt faldet. Og 72 pace. Dårlige work rates. Ingen gider rigtigt have ham. Sorry. Det er fint kort. Lidt bedre pace og work rates, så er det der. Aspilicueta, han er måske lidt for lav ved nogen mene, men rigtig gode stats stadigvæk. Wow. Men nu, vi kan også lige kigge på mine predictions. Er det ikke? Det var faktisk det her forsvar, jeg havde, tror jeg.
Var det ikke? Jeg tror, det var det her forsvar, jeg havde. Det var den, nej, det var ikke den målmand. Jeg havde Tom Hiddink, som ikke engang er her. Det ved jeg ikke, hvorfor han ikke er. Jeg havde Hazard, yes. Jeg havde Kante, yes. Jeg havde Mane, yes. Jeg havde sådan nok Eriksen i stedet for Ali. Så, den, ja, det var det, jeg. Og foran, der havde jeg Lukaku og Alexis. Jeg havde Alexis. Og han var også den, der havde gjort det bedst, kan man sige, inden sidste kamp. Så vælger jeg ham her lige lave fire mål, så han beviste lidt, hvor god han egentlig er. Så jeg fik også ret en del, så kan I trække alle jeres dislikes tilbage nu. Hazard, det var selvfølgelig fuldstændig vanvittigt kort, det kan vi ikke komme ud om, men ham kommer jeg nok ikke til at bruge. Fordi jeg kommer ikke til at bruge kanterne. Jeg kommer ikke til at bruge Marne, selvom han sikkert også er et galt kort. Ham vil jeg rigtig gerne have. N'Golo Kanté, fantastisk kort. Og jeg beklager til alle, der har lavet, skal vi se, de her to i SBC. Jeg har virkelig, virkelig ondt af jer, okay? Det er fuldstændig det samme kort, også fordi det kan sælges. Og hvis vi kigger på prisen, så går de ikke for så meget, som I lavede de der SBC'er for. Så jeg håber virkelig ikke, I lavede dem. Hvad går sådan en som ham for? Wow, er han under en mil? Det tror jeg faktisk, han er. Okay, det er jo galt. Hazard, jeg gætter på, at han er den dyreste. Okay, det er nok Zlatan, der er den. Jeg kan ikke finde rundt, hvem der er den dyreste. Jeg tror ikke, det er Hazard. Det er måske Zlatan. Det vil også give mening. Vi kan lige tage et kig på Lukakos pris. Han er også godt deroppe, men igen, det for så godt et kort, så koster han ikke mere. Det er jo sindssygt. Gal. En tank. Et beast. Et brød. Et hvad? Det er lige meget, hvad han er. Et køleskab. Et eller andet fuldstændig sindssygt, der er stort og stærkt. En traktor. En hurtig traktor, skal vi så sige. Og så har vi selvfølgelig Harry Kane. Minder nok lidt om Lukaku og Costa i en. Men Harry Kane, han er nok den, der kommer til at gå for mindst af angriberne. Og han går også for... Ja, der er ikke rigtig nogen, der skal bruge Kane til så meget godt for sig. Men du vil hellere have Lukaku. Du vil hellere have Zlatan. Du vil hellere have Costa. Tror jeg. Det ved jeg ikke. Det kan godt være, du hellere vil have Kane frem for Costa. Det er selvfølgelig en smagssag. Så det er sådan set... Det er de spillere, vi sådan skal prøve at få i vores 100k-pakke. For vi har kun én, fordi jeg fik Elite. Okay, jeg beklager. Jeg fik 29 wins med, skal vi se, holdet. Det ser sådan her ud. Jeg tror måske, der er en... Ja, jeg gjorde det så vist. Jeg gjorde det med Inform Manolas, og jeg gjorde det med Inform Handanovic. Og så byttede vi rundt sådan der in-game. Det var det hold, der fik med 29 wins. Som I så i videoen den anden dag og sådan. Så det var sådan set fint nok, men jeg var sådan lidt, skal jeg stoppe ved 24, eller skal jeg bare køre den videre? Jeg følte, jeg havde overskud tid til at spille, så jeg kunne lige så godt spille. Og så havde jeg forventet, at der kom et sindssygt team of the week, og så blev man lidt skuffet. Så det er så, hvad det er. Så nu får vi kun én 100k-pakke. Men hvor gode spillere plejer vi at få i vores 100k-pakker. Ikke specielt gode. Men forhåbentlig en team of the season kan vi få. Og til den her weekend, der er selvfølgelig krav på 3 selvspillere. Og så tænker du nok, hvorfor har du så 4 inden. Ja, jeg er svært ved at tælle. Hvorfor har jeg så 4 inden? Og det er simpelthen på grund af den ene årsag, jeg vil bruge sådan. Og jeg vil gerne have en indskifter, der kan gøre en forskel. Og det kan sådan. Altså, de her 13 mål i 21, det er rimelig godt taget på sagt, når han spiller mellem 45 til 20 minutter per kamp eller sådan noget. Så det er gode nok stats, vil jeg sige. Og så Jordan Lukaku, hvis du kigger på de her stats. Det er jo nærmest som en guldspiller. Han spiller virkelig også godt. Jeg har kun spillet 4 kampe med ham. Han er i hvert fald bedre end... Ham herover der hedder Falata. Heldigvis kalder vi ham Hassan, fordi det står også in-game. Jeg lavede video med Hassan tidligere. Det giver mening. Og defensivt, ham skifter jeg ud ved halvleg. I stedet for, Hassan kalder ham Pogba. Jeg kan ikke bebrejde ham. Fuso Mensah er et ordentligt brød. Fuldstændig vanvittigt kort. Og ham skifter jeg altså ind ved halvleg, fordi ham her, han er sådan virkelig, virkelig dårlig. Men han linker, så det er fint. Ellers så køber vi selvfølgelig en anden formation, og jeg har været ude at købe en ny angriber in-game, før I begynder at stille spørgsmålstegn ved min IQ eller sådan et eller andet. Så stiller jeg sådan her op, tror jeg. Jeg kan godt være, at jeg bytter rundt på de her to. Skal vi tjekke? Sådan her. In-game, der ser det sådan her ud. Og jeg har valgt at købe Dybala Inform, og han er allerede faldet rigtig meget. Men jeg tænker bare, det her kort, jeg har drømt om at spille med det. Jeg kan så godt lide Dybala i FIFA og i virkeligheden. Og jeg tænker, fint, lad mig tabe 50.000, forhåbentlig ikke mere. Jeg tror, det bliver mere. Jeg tror, det bliver omkring 100.000 eller noget på ham. Den her weekend, og så bare prøve ham og så have det lidt sjovt. For du skal også have det sjovt en gang imellem. Det har selvfølgelig resulteret i, at jeg skulle have en ny formation.
Og den der formation, den er sådan, den er virkelig ikke specielt sjov. Lad os se, sjov, det er den ikke, nej. Desværre. Men sådan er det. Jeg vinder min kamp, jeg har vundet 4 ud af 4 indtil videre. Men den er godt nok kedelig, du skaber ingen chancer. Men du har Dybala, der laver nogle gode mål. Og det her hold skal forhåbentlig give mig 25 wins. Så vi har 200 k-pakker til næste uges. Ja. Nej, jeg tror også næste uge, der åbner vi dem også til Premier League. Det vi har her, det er fint. Ja, okay, jeg troede kun, der var... Det er rigtigt, der er kommet de der SBC's løbende i løbet af dagen. Så derfor så har vi faktisk 4 i stedet for 2 pakker. Den her, det er bare en 25k-pakke, så har vi en 35k-pakke, 100k-pakke og en formpakke. Det her, det er den, jeg forventer mindst af. Er det ikke mærkeligt? Jeg tænker, vi starter med 25. Det var egentlig planen, jeg bare skulle åbne dem her på stream, men hvorfor ikke give det til jer? Skal vi se om... Altså, vi kan udelukke en blå med det samme. Fordi alle Team of the Season-spillere, de er walkout. Så jeg ved ikke, om det er godt eller dårligt for den der hype. RIP, ej, jeg gemte det i klubben. Oh, RIP White Hart Lane, skulle jeg til at sige. Og det fejrer vi ved at gemme stadion i klubben. Yay. Kan også lige gemme den der. Så det er sådan, hvis du ser en walkout, så er der nok okay stor chance for den blå. Så du ser ikke en blå, uden at det er en walkout. Lad os sige det sådan. Megapakken, den er 35k faktisk, skal vi se. Heller ikke en blå. Det er så også da smart nok, man kan udelukke det lige med det samme, om det er en blå. Du var in form for 2 dage siden, så du skal skamme dig ved at komme frem i den her pakke. Det var ikke den bedste start. Gemmer du selvfølgelig bare i klubben. Hvis den gider, tak. Tak, tak. Masser af kontrakter og alt. Det er kedeligt. Så har vi 100k pakke, så har vi vores inform pakke. Og jeg ser bare mest frem til 100k pakken, men det gør jeg sådan hver uge. Og beklager FIFA Mat. Jeg kan ikke bruge ham, sorry. Hver uge der ser mest frem til den her 100k pakke, grundet at nu er vi ligesom i gang med Team of the Season. Der er hype, og du kan være blå spiller i den her. Det kan du ikke i den her. Der kan du kun få sådan informs. Men det er jo også godt at få informs, fordi så er du garanteret minimum 30.000 i den her pakke. Hvor den her pakke ikke er garanteret det helt store. Men skal vi ikke bare komme ind? Det kan godt være, der kommer 3 discard her. Og sikkert 3 eller 24 discard her. Men ja, kom nu i. Det er det var lidt for mærkeligt. Vi trykker bare satse på walkouten. Ingenting. I det mindste er den 85 plus. Åh, Dybala. Nej, det kan ikke. Helt ærligt. Det er kriminelt, fordi Dybala, han er ikke walkout. Så der, det er ondt, okay, fordi den flæren skal ikke være, jeg synes den var større end ved en normal 84. Så jeg nåede lige at tænke, at det ikke var en 85, og så Dybala, fordi han er, jeg ved ikke hvor meget han går for nu. Men vi sagde, at vi fik 24 discard. Jeg løg ikke. Wow, jeg har mange af de her spillere. Jeg kommer til at gemme dem alle. Jeg tror også, at jeg gemmer de her 4 fisk i klubben. Så det er selvfølgelig discard det hele. Er vi overrasket? Ikke rigtigt. Det er sådan noget, det sker i omkring alle mine 100k pakker. Så det er derfor, hvis jeg havde fået guld, så havde jeg bare fået 2 af de der pakker. Så det er nok okay at få elite, og så minimum sikre dig sådan 30.000, hvis det går for 10.000 discard. Eller beholde dem på transferlisten til, at der kommer en SBC, så de går for 20.000 i discard. Eller ikke discard, men til folk køber dem for 20.000. Og så er det 60.000 tjent hjem. Så det er lidt bedre. Men ja, nu er jeg sådan lidt øv. Nu røg jeg den der hype omkring det blå. Men lad os da se, hvad inform pakken kan give. Der er, jeg ved ikke mange walkouts der er. Men jeg har aldrig fået en inform walkout, så det gør vi selvfølgelig heller ikke nu. Det er en godkendt flere. Han hedder sikkert Batshuayi. Ja. Det er det mindste 20.000. Så det er jo... Ja, jeg har aldrig fået en inform walkout. Det er virkelig, virkelig trist at tænke på. Nå, ja, selvfølgelig. Den kunne selvfølgelig ikke være meget værd, den her pak. Fordi den går for, som jeg sagde, 3 discard informs. Men det vidste vi selvfølgelig godt vil ske. For det er mit pack look. Det er skrald. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke, hvad jeg skal ændre. Men, okay, selvfølgelig så er der ikke de der sølv og sådan noget. Fordi Team of the Season, det er jo kun guldspillere. Ah, det er lidt synd, at de eneste bronze team of the season, man kunne få, det var sådan i sidste uge, for der kommer nok ikke nogen bronze og sølv team of the season fremadrettet. Så det er lidt trist at tænke på. Ellers er det de her pakker, det skal vi ikke begynde at rodes ud i. Det gjorde vi sidste uge, det er en gal. Så
alt i alt en video, hvor jeg egentlig bare har været hype igennem det hele. Og ja, jeg fik ikke nogen, men så er det. Altså, så prøver vi bare igen i næste uge, og så forhåbentlig, så kan den på en eller anden mærkelig måde, om jeg skal sælge hele holdet, så skal jeg have Alexis. Hvor mange coins har jeg? Jeg har 200.000. Okay, jeg troede, jeg havde flere coins, så det var ikke så meget. Heldigvis, Dybala, Nangolan, Mertens, væk, måske noget Martial, væk, Pogba, væk. Jeg skal bare have den der Alexis på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke, om det bliver næste uge, eller hvornår det bliver. Det eneste, jeg ved, det er, den her video er slut. Vi fik 3 informs, en 100k pakke, ingen blå, 0 nader. Men hvis du lige godt kunne lide den, smid et like, ny her på kanalen, abonner. Og ja, så ses vi næste gang. Hej hej.